koger lidt på, tager lidt kød på, og så bum med den der, og bum med den der. Og så kan man lige tage lidt koriander på, og vi har også lidt, det kommer lidt der, mynte lige om lidt, og drysse lige sådan henover, og sådan en enkelt blok, for det ser godt ud. Man siger, at vejen til et mandens hjerte går gennem maven. I virkeligheden så går vejen til et bedre klima måske også gennem maven. Vi er så heldige, at vi har fået et par politikere og købe baj op fra Food Innovation House til at dele ud. De er gratis det næste kvarter. Ej, hvor godt. Hold jer til. De vil prøve så godt og så hurtigt, som vi kan lave, så det kunne bare gå i gang. Okay. Det er sådan, at fødevareproduktionen udgør et rigtig, rigtig stort bidrag til blandt andet til vores CO2. Derfor har vi sat initiativer i gang, der arbejder med, hvordan vi kan minimere madspild, hvordan vi kan ændre vores kostvaner. Et af initiativerne støtter vi op om, det er det, der sker nede på Søndertorv, hvor man lige får fornemmelsen af at smage et andet madprodukt, end man måske tidligere har smagt. Jeg arbejder med at forklare danskere, hvorfor at det er vigtigt at spise et ernæringsrigtigt måltid. Og det kan blandt andet bestå af planteproteiner, og jeg vil rigtig gerne forklare, hvad planteproteiner er, og hvordan man får en rigtig god ernæring ud af dem. Man siger, at det, der er godt for klimaet, er også godt for os, for vores krop og for vores sundhed. Og det gælder også for sund kost. For sund kost behøver hverken at være restriktiv eller fanatisk. Sund kost skal nydes og ikke kun mætte vores mave. Vi vil fortsat have stor fokus, fordi det er vigtigt, og fordi vi i fællesskab kan rykke noget på den her dagsorden. Sammen med tiltag som f.eks. Spis Danmark, der har fokus på klima og kost.